Nå, det var så introen. Og det var soloen. Kom og se i stykket. Kom og se i stykket. Det er omkvædet. Kom og verden. Ja. Og nu kommer slutningen. Okay. Det lød som en grej. Jeg bare ikke godt mærke, det er så ruter, det var lidt kraft først. Det er til ruter, det er de var lidt kraft først i år for Kristus. Prøv at love, jeg 40-20 kaminante om dagen. Det skal du så gange op, hvis han er til fest, eller hvis det er nytår. Er det? Det skal jeg prøve. Hvordan solen kommer der 40-20? Meget solbrændte mænd, eller? Den skulle virkelig have alt, hvad den kunne trække, ikke altså? Hvad fanden var det der? Okay. Jeg synes, jeg bare kan spørge til at puste ud der. Det er sådan lidt underligt. Hvad skal den her? Det ser virkelig sejt ud. Oh, that's some serious shit, dude. Prøv at se, der er ikke toget derinde. Prøv at se, der er ikke toget derinde. Er det det med at ryge det der? Varmer jeg på den her? Get me! I'm a scared man. Det kan jeg sikkert gøre. Vores væg, der blev overmalet. Jo. Min væg, der blev overmalet. Det stiller vi lige herud i. Men når vi skal danse mexicanerdans, så er det altså mig. Man kan lade det mexican. Jeg er ultimativ mexicano freak. Og nu hedder jeg Ahmed. Fra en Gigi-graver.